Hej med jer, så er det blevet søndag igen, og det betyder selvfølgelig en ny film her fra minflue.dk. Velkommen til Storvorte, hvor det vi vil snakke om lidt i den her film, det har næsten hovedsageligt noget at gøre med havørred, åfiskeri, aften, nat. Og det bliver sådan lige et hurtigt kig på tre af de fluer, der har gjort det vildt godt for mit vedkommende her i juli måned. Og så bliver det et kig på det her. For lilla farver har I godt nok været glade for på det sidste til jeres sene aften og nattefluer. De her sort-hvide fluer typisk, og så med et indslag af masser af lilla glimmer i. Og det har altså også betydet, at rigtig mange af de lilla dubbinger og flaskematerialer Angelherren har været udsolgt. Men nu er der noget igen. Så der er Salmo Supreme Dub og Nymf Supreme Dubben i nogle forskellige af de her lilla nuancer. Og den har jeg manglet både til åen, men i særdeleshed også til ulvenfluen. Den her Dark Ultraviolet Angel her, igen på lager. Og den har jeg ventet på et års tid, vil jeg tro. Deep Violet Angel her farve. Altså skal man sige et eller andet havørredmæssigt, så må det være put noget af det her i vingen på natfluerne. Det gør det i hvert fald ikke til et dårligere mønster med et indslag af det her. De lilla dele igen på lager, ikke helt så mange som jeg havde bestilt, men stadigvæk, der burde være lidt til jer, så I kan komme i gang med at binde nogle natfluer med lilla indslag. Link til både Nymf Supreme Dubben, Salmo Supreme Dubben, Angel her får I selvfølgelig hernede under, så kan I gå ind og se, om der er nogle farver, I synes om, og få puttet noget i kurven. Og så vil vi lige tage et hurtigt, i hvert fald en af dem ud, det var ikke den endnu, et hurtigt kig i min flueæske. Og I kan se, der sidder kroge på et lille stykke forfangsstykke i også. De her to er de fluer, der har gjort det rigtig godt i juli måned indtil videre, og det plejer de egentlig også at gøre, så det er der ikke noget mystisk i på nogen måde. Den her, det er egentlig sådan en lille Brenda Flathead udgave, men uden gummiben, men så er der tilføjet en lille bitte smule hvid ving af den her naturfarve opossum. Det giver, den er ikke ret tydelig, som den er her, men når den kommer i vandet, så er den bare rigtig, rigtig tydelig. Lille udgave, gummiben skiftet ud med sådan noget natur opossum, har gjort det godt, indtil der begynder at blive rigtig mørkt. Så er det over i den her, min helt klassiske go-to aften-nat-flue. Hvid underving, sort overving, gummiben på, sort fronthagel og selvfølgelig flathead-disken i 6 mm. MV flathead-fluen gør det bare altid godt. Den her størrelse har været god. Fisker man i nogle vandløb med lidt større vandhastighed på og lidt mere vanddybde, så kan man godt gå op i størrelse, men de havørreder, de kan altså se næsten hvad som helst, så det behøves man ikke være nervøs for. Så har der været lidt en yoghurt i det her fiskeri indtil videre, og det er egentlig det her. Det er det er en udgave, hvor det hovedsageligt består, den her lidt gummiben og hagler på, den har gjort det okay. Den her helt simple udgave har faktisk også gjort det ret godt. Det har været en fluetype, som jeg har sat på, når jeg er blevet ved de gange, jeg er fortsat lidt længere tid, end bare lige at fiske et par timer, få det mørke med, og så fortsat ind i det mørke. Men hvis jeg synes, der burde altså stå en fisk mere, eller det er bare for fedt at gå ud til at tage hjem, så er der kommet sådan en her på. Det er egentlig en flue, der flytter en hel masse vand, lidt af en af de her cigarfluer, som gør det vildt godt til havørredfiskeriet. Men den er bare meget, meget hurtigere og nemmere at binde. Sådan en doven cigarudgave, hvor det er en masse chenille, der er klippet lidt til, de hovedsageligt består af. Og de kan altså kickstarte nogle fisk. Det her lave sommervandstand, varme vejr og så videre, der er det altså nogle gange, der skal et eller andet til, der virkelig flytter noget vand og laver noget ballade. Og så er det bare fedt at se, når fiskene kommer og henter de her. De kommer som oftest lidt aggressivt, og man får lov at se fisken, inden de tager fluen. Ret fedt. Så doven cigarflue vil vi kravle til fluestikket og binde nu her.
så er man hurtigere i gang, end hvis man skal sidde og arbejde med hjortehår og klippe en masse i det. Så følg med til fluestikket. Så har vi fået jer lidt tættere til regallen. Rørfluenålen er på plads, og vi er klar til at gå i gang med sådan en doven cigarflue eller en mulkis på rør, om man vil, i en sort udgave. Uanset hvad, en flue, der er hurtig, nem at binde og fisker ganske effektivt. Nu brænder jeg lige en krav, så tiger jeg stille, så jeg ikke får pustet til flammen. Sådan der, kraven til det, der bliver bagenden af fluen. Og så gør jeg det på de her udgaver, at jeg sætter sådan en 6 mm flathead disk foran. Synes man, det flytter for meget vand, eller det bliver for voldsomt igen, så undlader man det selvfølgelig. Men til lidt langsommere flydende vandløb giver det altså en rigtig fin effekt. Man får presset på fluen meget højere med den her plane flade, end man gør, hvis nu, at man får sådan mere runding på fronten. Så lav strømhastighed kan de ekstra anbefales, men generelt gør de det bare godt til havet og fluer, flathead-disken. Lille krav foran, flathead-disken op til, og så er vi klar til at gå i gang med selve fluen. Og som jeg sagde, ganske simpel, ganske nem at binde, kræver ikke en hel masse materialer, og kræver heller ikke en hulens masse bindeteknik. Lidt er der i den, men ikke så frygtelig meget igen, og fordelen i forhold til at binde sådan en traditionel cigarflue, og så den her, det er noget hurtigere at binde dem, og lidt lettere at have med at gøre. Det jeg starter med at gøre, det er, at jeg har cirka 3 cm rør, og så lader jeg, det er 8-9 mm eller sådan noget, stik her bagud, som jeg ikke binder på. Og der har jeg kraven hernede bag til, så jeg kan skubbe ind de her mikrokrogstyrslanger op over, så vi får styr på vores lille trækrog, eller dobbeltkrog, eller enkeltkrog, hvis man hellere vil fiske med det. Det er jo første skridt. Så tager jeg lige en gang af det her tynde klare lak med nålen i hætten, så det er nemt at dosere. Sådan der. Så skal jeg egentlig bare have lavet et lille stop hernede bagved. Om man bruger sådan en UV-hvid Salmon Supreme dupe, eller man bruger en fluorescent chartreuse, som den her er, eller en rød, eller hvad sådan end man lige vælger at bruge, det er ikke så pokkers afgørende. Det vi skal have gjort, det er bare lige, vi skal have lavet sådan et stop, en forhøjning hernede. Laver vi det i sådan lidt kontrastfarve hertil, så får det i hvert fald ikke en dårligere effekt. Det var første skridt. Så skal vi have lavet en lille smule hale på fluen, og den kan man lave af noget blødt hagl, der er lidt langt i det. Man kan lave det af marabu, hvis man vil have det ekstra blødt. Man kan også lave det af forskellige hårmaterialer. Og det vi vil lave den af her, det er det her bløde Shadow Fox kropsskin. Det er blødt, det er livligt, det er ikke for blødt, det er ligesom det skal være. Og der kan man klippe af i totter og binde ind, og så ligger det så sådan lidt fladt hen, lidt som sådan en lille vinge bagerst. Hvis man godt vil have det til at fylde en lille smule mere, så kan man gøre det, at man ligesom tørner det som et hagl. Og ikke den nemmeste måde, men en af måderne at gøre det på, det er ved at klippe sådan en smal stribe ud af skinnet, og så stoppe i en duvinglykke. Der. Og lige sørge for, at hårene ligesom er samlet, og så vurderer man, hvor langt man ligesom vil have halen skal være, afhængig af størrelsen på fluen. Og der kan man selvfølgelig vælge noget af den her længde, som er endnu længere, hvis man vil have en mega stor flue. Man kan også vælge at lave det lidt kortere, hvis man gerne vil det. Her der er vel også, jamen I kan se der på røret, hvad den her længde ligesom er. Og så gør vi det, at vi
Den skulle gerne blive sådan der. Lige klipper de her, det her skinstykke væk. Sådan der. Og så kan vi godt komme til at brede det her lidt mere ud. Sådan der. Og hvis man hellere vil arbejde med det i sådan en materialeklemme, så kan man sagtens gøre det lige at klippe det her, eller sætte det der i klemmen og klippe det væk, og så bruge klemmen til ligesom at stoppe ind i dubbinglykken med. Og der er Marc Petitjeans materialerklemmer, de er ganske geniale til alle mulige typer fluer, hvor man har blandet noget dubbing og langfibret hår og så videre sammen, og så stoppet i. Hvis I er til at bruge sådan nogen, så får I lige link til det her. Der er nogen på lager, så kan I bestille det. Hvis man hellere vil gøre det på den her måde, så gør man det på den måde. Stonfo laver også nogle materialerklemmer, der ikke koster helt det samme, men heller ikke kan helt de samme ting som Marc Petitjeans. Dem kan I også lige få et link til, hvis I er til materialeklemmer. Så tørner vi. Og det må godt sådan blive lidt vildt her. Så snart det bliver tørnet færdigt, vi får lidt styr på det, og så det kommer i vandet, så klapper det sig meget mere ind. Men I kan godt se, fyldemæssigt her bliver det meget anderledes, end at klippe et bund der og bare binde ind fladt. Det her, det kommer til at fylde meget mere i vandet, end sådan en traditionel indbinding af Shadow Foxen gør. Så får vi lige styr på det her, og så binder vi ikke op i, for så begynder vi at lægge hånden ned, men sådan godt op til, så vi bare lige får lidt styr på det. Sådan der. Så har vi en bagende på fluen, en hale på fluen, som vil fylde lidt breddemæssigt. I kan se, når vi får et krogstyreslange herpå og flytter krogen herud, så passer det også med, at selv de der fisk, der lige går og napper lidt, dem får vi altså også fat i. Så tager vi noget af det her flas, der lyser godt op, det her Mirage flas. Der vil jeg lige have nogle stykker bundet med ind, sådan vi får masser af glimmereffekt. Og nu ved jeg ikke, hvor mange stykker der blev i alt. Der var 2, jeg delte. Hvad er det? Det må I lige regne på derude, mens jeg får styr på dem og får det bundet ind. Lægger vi lige sådan, at der kommer lidt flas rundt over hele fluen. Sådan der, og bukker med her tilbage. Derop til. Og så klipper vi lige de længste fiber lidt til. Ikke bare lave dem ens længde, eller hvad man klippe i. Det er så et Shadow Fox hår. Men sådan lige klipper det lidt til her. Så får vi noget glimmer i halen også. Sådan der. Så er vi egentlig kommet til kroppen. Og vil man nu lave den her lidt mere traditionelle cigar, så giver man sig til med noget sort indfarvet hår, hjortehår, og binde ind, lave modler, fluen, bygge op, og klip til, eller skære til med barberblad. For ligesom at få fyldt nogle stykker i æsken og komme til vandet. Så gør vi det, at vi tager en gang af det her kaktusgenille, som også bliver brugt til mulkisfluen, og det er egentlig sådan meget en mulkis glimmerrejs opbygning, vi ligesom laver her. Og der binder jeg egentlig det her kaktusgenille ind herop, tørner med tilbage, tørner frem igen. Og det gør jeg for virkelig at bygge noget masse op på kroppen,
synes man, det bliver for voldsomt, og det kan godt have tendens til, hvis man tørner det her rigtig, rigtig tæt, at det har meget, meget svært ved at trække ned i vandlaget. Og det er jo det, vi egentlig godt vil med fluen, det er, at den skal fiske lige under vandoverfladen, gerne trykke noget vand, trykke en bule. Synes man, det bliver for voldsomt til ens vandløb med 2 omgange, så laver man 1 omgang. Synes man, det er for let en flue i den forstand, at den går for højt i vandet, så må man lige have lagt en lille smule belastning herind på røret. Det kan man gøre i sådan en 4 mm tungstens udgave, eller lidt blyfri bly på røret herinde, inden man tørner det her. Men til det, jeg gerne vil med den, hvor den fisker ret højt i vandlaget og trykker en del vand, så skal den ikke have belastning. Lagt på kroppen der, og så simpelthen, og lige sørge for, at den sidder godt fast på røret, for vi skal trække lidt til. Så gør den ikke det, så begynder røret bare at kure med, eller køre med rundt ind på rørfluenålen, hvis vi bare giver fuld gas med opstramningen. Så jeg gør lige det, at I kan se sådan, I kan faktisk se det her. Så strammer man det lige en ekstra tørn med rundt, sådan det bliver lagt godt tæt derinde. Så er vi helt tilbage ved vores bagerste hækkelhale der. Så går jeg frem her igen og gør det samme. I kan prøve at se der. Trækker til, så trækker man det lige lidt ekstra i den her Peacock Black Cactus Chenille. Og trækker med, og trækker med, og med op. Så får vi altså en flue med masser af volumen på, og vi får disken herinde, der lige er med til at fange strømmen en tand ekstra, og det passer altså bare vildt godt til de langsomt flydende åer, at der lige bliver den der helt plane flade der ligesom, hvad skal man sige, danner en helt flad front til strømpresset. Det er altså bare rigtig, rigtig godt. Sådan der, så skal vi have afsluttet det derinde. Og der kan man godt gøre det, at man ligesom med, klipper lige lidt af her, ligesom når man afslutter med sine hækler, at man ligesom fjerner noget af alt det her fiber. Sætter lige hækkelklemmen på der, så den ikke løber fra os. Alle de her fiber, hvor vi skal have lavet indbinding, sådan at det bliver lettere at binde ind, så det holder, og nemmere at lave indbindingen, så vi ikke har alt det der materiale, der stikker af ud, og så lige frem og få fat i de der tråde igen, som det ligesom er bygget op på. Kan jeg lige skulle lidt længere ud og have fat. Sådan der. Og så gør jeg det, jeg lige krydser. Kører tråden med ind. Ikke krydser. Krydser. Ikke krydser. Krydser. Så bliver det der altså indbindingen der. Og sådan der får klippet væk. Og så er der faktisk bare, så er der det tilbage at give. Tråden har engang lagt. Der. Og så kører vi lige vindingerne med hernede mellem flathetten og chenillen. Og så skal vi have stoppet et par halvstik med dernede også. Der. Og der. Sådan der. Så skal vi have skubbet det her mikrokrogsdyrslange på. Specielt til det her aften-natfluer, der er det altså rarest, at det er gjort, inden man tager til vandet og står ude ved åen og pandelampen, når man har set en fisk, og fingrene kører, det hele det er godt op at køre, men er måske lidt træt også. Så der er det altså lettere at få det her mikrokrogsdyrslange sat på hjemmefra, så man er helt klar. Det var et stykke af den dovne cigar, og ligesom med den rigtige cigarflue, hvis man gerne vil have lidt facon på, så den tykkest herop og tyndest hernede bagved. Så kan man klippe det lidt til sådan i skrå facon. Stille og roligt bagud, og justere til, og justere til, og justere til, indtil man
synes, den har den der facon, man gerne vil have. Det kan I give jer til at sidde og gøre, hvis I synes, det er nødvendigt. Jeg vil nok lige, når den her kommer rørfluenålen, så er det lidt nemmere at styre. Så vil jeg lige klippe det lidt skrå her på den bagerste halvdel. Bare for mine øjnes skyld. Et stykke den dovne cigar, eller en sort mulkis på rør, om man vil. Klar til at komme med ud i sommernatten. Så har jeg lige fået klippet en lille smule facon på fluen, så den har en lille smule sådan skrånende facon bagud. Synes man vil det, gør man det. Synes man ikke, det er nødvendigt, så lader man bare være. Fiskene, de er helt ligeglade, så det er op til fluebinderen, om han er. Uanset hvad, så er den i hvert fald klar til at få sådan en gang mikrokrogstyrslange monteret, komme i min flueæsk, og så komme med på et par natture langs åen. Det er spændende fiskeri det her, og det er lækkert at gå ud ved åen, når det er blevet mørkt. Temperaturen er behagelig, og man ser som regel et eller andet spændende. Og fisker man med nogle af de her fluer, der flytter en masse vand og fisker lidt højt i vandlaget, så er man som oftest heldig at se havørreden, inden de tager fluen. Og det er altså sjovt, det er spændende og kan godt anbefales. Så ser jeg forbundet lidt fluer. Materialelisten til den her flue, selvom ikke den består af ret mange dele, så får I det lige hernede under. Så kan I gå ind og putte noget i kurven, hvis I synes, det er interessant. Det lilla, både Angel her og Dub, var der selvfølgelig også link til hernede under. Så kan I kigge lidt på det. Og sidst, men ikke mindst, vil I i gang med at binde den her, så laver vi lidt ugens tilbud, så I lige har nogle af materialerne at gå i krig med. Vi gør selvfølgelig det, at det bliver på det her kaktusgenille i den Peacock Black, som der skal bruges en del af. 6 mm flathead disk og røret, vi bruger der til. Normalvis er der for 60 kroner. Det giver I 30 kroner for sådan en sammenpakke med de 3 dele, vi skal bruge her til. Noget for dig, så er linket også til ugens tilbud her. Så kan I få købt lidt, bundet nogle fluer, komme ud og få nogle gode oplevelser ude ved vandet. Det er lækkert derude. Og som altid, så vil jeg sige, send endelig opdateringer til mig ud fra jeres fiskevand. Det er fedt at følge med i. Jeg kommer ikke så mange steder her i løbet af sommerfiskeriet, for der er kort til åen. Det er nemt at køre derud. Det kan blive til en hel masse små ture, hvor man kan følge med i hvordan sæsonen ligesom arter sig dag for dag næsten. Så jeg har svært ved at komme ret mange andre steder, og derfor så er det ekstra fedt, at I gider at bruge tid og energi på at sende mig billeder og opdateringer ud fra jeres fiskevand, så jeg kan følge lidt med i, hvad der foregår i hele havet af Danmark. Så tusind tak for det, og selvfølgelig tak fordi du kiggede med. Jeg glæder mig til, at vi ses igen. Ha' en fantastisk god uge, og nyd det.